Jeg filmer. Nå, okay. Det kan en anden op her. Nej. Det er en lille stærk sag. Ja, den er en lille satan. Det vil gerne ud af. Nå, nu kommer den. Ja. Øj. Men den har ikke slut den. Den er sgu da større end Steffens. Den ryger ud igen. Eller Ja. et kast efter. Et kast efter den Den anden. kan mærkes bedre, Jonas. Jamen, det kunne man også se med det samme. De hugger helt over modsat. Den er altså noget bedre, den der. Oj, Det er en fin en, det der. den vil over. Det tager lige til, mand. Oj, det er galt. Den er galt. Den er godt nok sur. Det er altså noget større. Den er altså noget større. Ja, det er godt. Det virker til at være sådan 3 kilo i hvert fald. Ja. Man kan også se med det samme, da du gav modhug. Ja, den er godt nok kald, den her, mand. Prøv at se, hvor langt den er. Hvor fanden er den henne? Det ligner den. Den er, når den er hernede. Ja. Hold da kæft. Den er godt nok kald. Et kast, mand. 2 fisk i 2 kast. Det er sgu da fedt. Det er lækker. Jeg tænkte også, hvorfor stopper den nu derude og bider? Fanden, det er fisk, tænkte jeg så meget. Det var så. Den er altså. Den tog i hvert fald et spring. Ja, det er også en fin fisk. Ja. Ja, det er nok en keeper. Ja. Måske. Det har jeg aldrig prøvet før, det her. 2 fisk i 2 kast. Jeg tror, vi er kommet til det rette stykke. Ja, vi er nok lige kommet til stedet. Kæmper det også sådan forholdsvis godt. Nu må man fandme gerne tage nogle flere spring. Ja. Bare uden at ryge af, selvfølgelig. Ja. Det går pænt over nu. Lige stille. Ja, den ved da i hvert fald noget, den her. Den her, den rykker meget bedre. Den anden, den gør. Nu kan jeg også snart begynde at fiske flue, så. Men den anden, jeg synes, den anden, det så ud som om, den huggede meget hårdere. Ja, men ja, den fik heller ikke så lang tid, fordi den huggede ned af den lille der, den stod bare og bed sådan lige så stille, ikke også? Ja. Den tog den. Den trak ned, Så. Den har vel have den. Nu kan vi se svinen. Fin fisk, den her. Ej, ikke så stor igen, vel? Jamen, den er noget større end den anden. 3 kilos. Jeg tror, jeg skal få mig lidt mere jævn bremse her lige om lidt. Ja. Ej, det var fandme ulækkert, det der. Men på en fed måde. 2 fisk, 2 kast, ja. Det skal være sindssygt. Det har jeg aldrig oplevet før. Aldrig nogen steder. Så, her skal jeg snart klare til landen her. Ja. Den er tynd, ser det ud til. Ja, den kommer lige om lidt, Jonas. Øj. Sådan, Jonas. Yeah. Det var sgu god, den Den er der. sgu da fin, hva'? Ja. Tak for det. Tre på en dag. Det er